lidt for langt, ja, så får du stadigvæk et pænt resultat ud af det, eller i hvert fald et pænere resultat, end hvis den kørte i det tilsvarende græs med kun én skive. Og så har den jo et all-wheel drive, så den trækker på alle hjulene her. Baghjulene har til med affjedring. Det er klart en fordel, når du sætter robotten til at køre steder, hvor det ikke er fuldstændig fladt som en pandekage, som det er her i min have, hvor der måske er lidt træråd og lidt sten, eller hvad ved jeg, den skal køre henover. Så det er jo rart, at der er en masse elteknik, ja, så er robotten altså i stand til at blive mere præcis og køre mere nøjagtigt. Og her kommer en mere Wiesland. Lad dig ikke skræmme det. Det er bare et system, der sørger for, at robotten er i stand til at lave et kort i 3D, så den kan finde rundt i din have. Og hvis der skulle ske det, at signalerne de bliver for svage fra GPS, RTK og alt det der, ja, så er der de her kameraer på fronten af robotten, der er med til at gøre, at når den for eksempel kører under en stor trækronetop, hvor signalerne uværligt vil være svagere eller tæt på et lysmur, ja, så kan de bruge kameraerne til at finde ud af, hvor det er, den må køre og ikke. Og så skulle man jo tro, at det var slut med de her tekniske forklaringer. Men nej, der kommer en til. Ja, for der er også lige den her ITOF, Indirect Time of Flight. Det er en infrarød sensor, der gør robotten i stand til at måle afstanden til objekter mere præcist, og så i øvrigt også at se i totalmørke. Sunseeker fortæller, at deres robot kan genkende op mod 200 forskellige objekter. Det er der rigtig mange andre robotter, der også kan, men den her, det kan gøre det også, når det er mørkt. Jeg siger, at klingen kører med 2500 omdrejninger i løbet. Men lad os lige prøve at sætte det på en test.